Lars Løkke Rasmussen har lige holdt pressemøde i Statsministeriet i anledning af de konservatives mistillidsvotum til Eva Kjer Hansen. I den forbindelse bruger han et rigtig interessant billede, og vi retorikere kan godt lide billeder, men med det her billede var der et lille problem. Han taler om den gordiske knude, og han siger, at jeg står over for et valg. Jeg kan enten afskedige Eva Kjer Hansen, og det er ikke attraktivt, eller jeg kan udskrive folketingsvalg, og det er heller ikke attraktivt. Og så går han videre og siger, at i stedet for ved at forsøge at løsne den gordiske knude, vil jeg invitere til forhandlinger i dag. Hvad er det så en fornemmelse, man sidder tilbage med, efter det er sagt? Jamen det er jo en fornemmelse om, at de forhandlinger, de vil da gå galt, fordi en gordisk knude, jamen det er jo en knude, der ikke kan løsnes. Så det billede, han bruger, det demonterer hans egen argumentation og fortæller os, at det her, de forhandlinger, der vil han komme ud og have det samme problem, som han havde, da han gik ind til. Det er ikke sikkert, det er sådan, men det er altså et godt billede på dårlig brug af en metafor.